Kokken Lottie. Kokken Lottie vil nu føre op for hele souvenirfortækken. It's gonna be very good. Souvenirmanden her, han er helt tilfreds med at være 4 gange lige nu. Så. De gaskokken. Han kommer og hjælper dig nu. Ja, Busse! Der er flere herovre. Ja. Der er ikke nogen. Jo. Det er turistattraktion, det her. Well, look what I did do. Og så 4.000 varme, så var der søg, og hvad sker der?